er menneskevandfaldet. Fordi der kommer mennesker med. Er det formet som et menneske? Er det formet som et menneske? Altså det her udenfor, det er så små dyr, som edderkopper og orme og sådan noget, der lever på stranden. Og så vandfaldet, det er bygget for 269 år siden. Og så det her er et træ, og så kæmpeedderkopper, og så er der blæksprutter. Man må ikke gå derud uden en voksen. Eller en til voksen, eller en til. Og så kan man også godt bare lige tage den her op. Er der swimmingpool også, eller? Ja, indbygget swimmingpool. Indbygget swimmingpool. Og hvad er det hernede så? Det er så bare et bagehus til voksne. Til spag. Nej, det er til børn. Det er til voksne. Har I mere?